Jeg hedder Frans Lundby. Jeg har virksomheden smagsløg.dk. Jeg har i de seneste 10-12 år samarbejdet med Orkla Danmark. Smagsløg er en slags opskrifts- og inspirationsstation, hvor jeg tester produkter og udvikler opskrifter til det professionelle køkkenfolk. Orkla Danmark har altid fulgt tidens udvikling og har været med til at skabe de nye tendenser, som påvirker danskernes madvaner. For 100 år siden, da pølsevognen blev etableret i Danmark, var Orkla Danmark en stor del af fundamentet med de danske kvalitetssennepper med ketchup, syltevarer og ristede løg. Så har vi den dag i dag en masse gourmet hotdogs og lækre burgere rundt om, hvor vi ser, at produkterne bliver brugt rigtig meget også. Det kunne være lige fra skaldyrsdressing til lobster dogs, til surimi dogs, til chili mayoen i burgere og agurkerellis i gourmet hotdogs. Street food opstår i Danmark. Verdenskøkkenerne rykker ind i store madhaller i storbyerne, og man kan lige pludselig få vietnamesisk, indonesisk, meksikansk mad, krydret mad. Men det krydrede mad passer perfekt ind i Orklas sortiment, som allerede eksisterer på det tidspunkt. Mexico salsa sauce, kai aprikos dressing, kai mango dressing og så fremdeles. Efterspørgselen begynder også at komme efter de vegetariske og veganske produkter, og her bliver der udviklet en hel serie af dressinger til det formål. Naturlig serie på bearnaise, på creme fraiche og på mayonnaise har været en stor del på det seneste, og med mayonnaisen kan man udvikle dressinger i alverdens retninger. Man kan lave sin egen signaturdressinger med den til netop det veganske og det vegetariske køkken. Den veganske livsstil opstår, og Orkla Danmark har faktisk været first mover på området. Jeg husker tydeligt for 10-12 år siden, da jeg var på Food Expo og Gigantum i Aalborg og lavede smagsprøver med veganske plantebaserede råvarer i lasagne. Det var ikke noget, som folk tog godt imod, før de havde smagt det. Hvorimod i år 2022, der var det faktisk lige modsat. Folk er ellevilde, når man fortæller, at det er vegansk og vegetarisk. Så den veganske livsstil er virkelig kommet for at blive. Jeg mener, at naturlige produkter står rigtig stærkt, fordi de har en alsidighed. De kan bruges en til en som erstatning for kød, til lasagne, til frikadeller, til chili-gryder. Men mere interessant er det egentlig at bruge det som en plantebaseret råvare og udvikle nye ting med det, være kreativ, bruge det som det, det er. Jeg har lavet rigtig mange opskrifter igennem tiden, og jeg synes, vi skal se nærmere på de her opskrifter på orklafoodappeal.dk. Den første opskrift, vi skal se på, er afrikansk gryderet med naturlige kugler. Og det er jo de her afrikanske krydderier i en sammensmeltning, som er simpelthen så lækker med de her sprøde kugler til. Det synes jeg virkelig, I skal prøve. Den næste opskrift, I skal se, er en asiatisk salat med sådan nogle små sprøde kugler, der er lavet af naturlig fars. Det er sammen med sesammayo og lime og koriander. Super, super lækker lille bolle. Så endnu en af mine favoritter, det er en kulmule eller en torsk i sådan en cremet sennepssovs. Her kommer Bengts sennep virkelig til sin ret. Man kan bruge alle de forskellige slags af sennep, og de bidrager hver især til en god smag til den her. Den her fisk sammen med asparges og jordskokker og sådan noget, det er himmelsk. Den næste opskrift har jeg valgt at kalde chick-free i kokos og kajsovs. Kokos og kaj, klassisk kombination, virkelig lækkert. Det er så nemt at lave. Man tager chick-free fra frost direkte ned i sin kokos kajsovs. Lad det stå og simre i 20 minutter, så er det mørt og lækkert. Og chick-free optager alle smagene fra kokosen og fra kajen. Det skal I simpelthen også prøve. Så er der en ret, jeg simpelthen ikke kan komme udenom, og det er et rosastegt andebryst eller gåsebryst, som bliver vendt i kirsebærsovs fra den gamle fabrik. Typisk er det jo op til jul, hvor man har de her fede andebryster og det søde kirsebærsovs, som det bliver glaseret i. Det kan bruges til julebordet, men det kan bestemt også bruges til de her friske sommersalater. Det er super lækkert. Så er der tapas. Det er med gåserillé og rødkål og appelsinskiver. Den kan man ikke komme udenom. Det er simpelthen så nemt at lave, og så siger man bare lige haps, og så er man i den dejligste stemning.